Som toppede de amerikanske hitlister for mange år siden, og det gjorde det, fordi det handlede om et meget almindeligt kendt problem, nemlig søvnløshed. Det hedder kort og godt, I get so angry when you walk across my bed at night. I get so angry when you walk across my bed. Livet i senga i Norge. Livet på boligplattformen, som vi kaller det. Hei, hei. Og den sangen, den handler faktisk om sengen min i hytte min, den. Og nå er det sånn at på sengen min, den, da ligger dynen min. Den. Og innen i dynen min, den, da er det dyn. Så dynen min er en dyn. Men nå, ikke for å blære meg, men nå er det ganske spesielle dyn som bare i dynen min, den. Og dere stammer fra en kalkun. Så dynen min er en kalkun, dyn. Og den sangen den, som jeg skal synge for dere, den ble lansert i USA for mange år siden den, av den kjente amerikanske entertaineren han, Dean Martin. Jeg blir så sur når du går tur på min kalkun, dyn. Min kalkun, dyn. Min kalkun, dyn. Jeg blir så sint når du står langrenn opp i sengen min. Ta for faen når du ikke deg ned og sov. Når du sparker ikke blir, så blir jeg skyld og gal. Det er klart det med din 8 før din halv på 14 dine. Alle sammen synger vi nå. Et polyteknisk kor. Jeg blir så sur når du går tur på min kalkun, dyn. Min kalkun, dyn. Hei. Hvad var det her? Det var en bænkemure. Jeg blir så sur når du går tur på min kalkun, dyn. Min kalkun, dyn. Min kalkun, dyn. Tak for i aften. Husk at slukke, når jeg går. Jeg har siddet på radioen næsten hele den dag, fordi min sikkerhedssele var gået baglås. Og så var det jo tom. Det har været sådan en kedelig dag, og jeg sagde til mig selv, hey, mig selv, sagde jeg, hvorfor sker der aldrig noget? Og du får en varm to barn. Pludselig kom der en frisk lille drengestemme ind på min radiokanal. Hallo, kanal 1-4 her. Jeg hedder Bamsebjørn. Jeg er en lille sød dreng. Jeg sidder hjemme med min enormt dyre radioapparat. Jeg er snart forkølet. Jeg har dårlig ånde, jeg har ondt i hovedet, ingen arme, ingen ben, ingen forældre og heller ingen fødder. Jeg er ret stakkels. Kunne du ikke komme og give mig en tur af din taxi? Det er min helt store hobby at køre rundt i taxi med kendte bingo-stjerner. Hvordan de nok transporterer ud til Borgården går, det skal være på rugbrød. Jeg var dybt rørt over at høre drengens historie. Tårerne løb ned af ørerne på mig. I mine øjne sidder ret langt fra
igen. Jeg sagde, hej Bamsebjørn, nu kommer jeg og henter dig. Og vi kørte 850 gange op og ned ad gaden. Og 1299,24 gange rundt om blokken. Pludselig mærkede jeg en lille finger, der prikkede mig på skulderen. Pludselig mærkede jeg et eller andet, der prikkede mig på skulderen. Jeg huggede bremserne ind, vendte mig om og sagde til drengen, det må du aldrig gøre, min dreng. For jeg har kørt ligevogn i 20 år. Goddag, sov godt.